Med rød. Det er sådan noget vinyl. Ja. Træ. Ja, ja. Noget. Jeg har spist sådan noget skum derpå. Så, noget smule, det ligger nede her. Så der ikke skal noget under, altså hverken ja. Damsbær eller noget. Okay. Det er ikke godt. Det skal bare lige sådan noget moland. Konsistens. Okay. Jeg har købt noget, der var altså, skide dyrt, så jeg tænkte, det skal være noget, der holder, og noget, der ikke ser træls ud. Og... Mm. Så det er sådan noget til 480 kr. Ja. Ja. Men hvis det bare er værelserne, eller det er også stuen? Det er også stuen, okay, det hele. Hele. Ja. Samme gulv over det hele. Yes. Ja. Det er også fint. Så. Ja. Så, ja. Ej, det var virkelig godt, det her. Kan du smage? Ja. Prøv at tage et stykke ind i munden. Tag et stykke ind i munden! Det smager virkelig ikke godt. Så ja, jeg tror, at loftet er malet. Der var virkelig mad. Den har svært ved at knække. Jeg har fået grønt på væggen i køkkenet. Nå. Mm. Ingen er sindssygt! Hvad for en grøn? Så er man støvet en. Ej.